Hej alle sammen, jeg er taget til Thailand helt alene. Det eneste jeg har taget med, det er en rygtaske med nogle ting i. Og så har jeg hverken booket hotel eller noget, og så tager vi en dag ad gangen. Men inden jeg lige fortsætter, så kan I lige se, hvordan dagen gik i går med hele rejsen og første dagen her i Thailand. Jeg startede nemlig med at være ude i fields sammen med min datter. Det var fandme tæt på. Jeg troede lige, jeg skulle starte ferien med at glemme alle mine ting i fields. Nu skal jeg til toget, og så skal jeg til lufthavn. Kommer du til sommer? Ja. Hvad vil du have, jeg skal købe i gave til dig? Skal jeg købe en abe til dig? Nej! Hvorfor? En abe bliver besværlig. Jeg har hørt, der er mange aber i Thailand. Jeg har allerede en kat. Hvem vil hellere have en kat frem for en abe? Mig? Så har jeg fået mine billetter. Jeg ved godt, det lyder sygt mærkeligt, men jeg har virkelig kun rejst alene en gang før eller sådan noget i mit liv, og det var bare til Libanon. Jeg er lidt spændt på, hvordan det her det kommer til at gå. Så kom jeg igennem securityen og alt det der, og jeg havde for mange ting med. Man må åbenbart kun fylde en pose op, så jeg blev nødt til at smide et par ting. Nu skal jeg over til flyet, og så går turen mod Indien, og så skal jeg mellemlande der, og så skal jeg videre til Thailand. Så er jeg kommet til Indiens lufthavn. Nu skal jeg få et par timer til at gå. Klokken er 9 her, og vi er 7 timer foran cirka, så det er stadigvæk nat i Danmark, så jeg kan ikke ringe til min familie. Jeg vil helst ikke ringe og vække nogen. Så nu tænker jeg bare at chille lidt rundt og se, hvad der er her i lufthavnen, og så måske få noget at drikke. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at smage sådan en mango lychee. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg plejer at drikke det i Danmark i sådan nogle indiske restauranter. Så lad os se, om de har det her, og ellers så går turen videre til Phuket. Så er jeg lige landet i Phuket. Jeg kan godt mærke på mig selv, at jeg har virkelig brug for at slå mig ned efter 14 timer. Hello, my friend. Hello, my friend. Hello. How are you? Good? Yeah, we go from good. Jeg har ikke booket hotel eller noget som helst. Jeg tænker, jeg starter ud ved noget, der hedder Kata Beach. Jeg har også kigget lidt på Patong Beach, men der skulle være masser af fester og sådan noget. Det har jeg bare ikke lige brug for lige nu. Så jeg tænker, jeg starter ud ved Kata Beach, og så ser vi, hvad der sker. Kan jeg få noget en bus eller en taxa, der kan tage mig dertil? Men jeg prøver at gøre den her ferie så billig som muligt, fordi nu er jeg alene. Jeg har kun min taske med, og ja, lad os se, hvad der sker. Jeg har lige fundet en bus. Taxichaufføren, jeg mødte lige før, han ville have 1000 Thai baht for at køre mig til Kata Beach. Det svarer til cirka lidt over 200 kroner. Jeg kan tage bussen for 100 Thai baht, så det er en 20'er. Så er jeg kommet til Kata Beach. Klokken den er lidt i 8. Tog cirka 2 timer med bus hertil. Jeg ved ikke, hvor jeg skal overnatte i dag. Men inden jeg lige finder ud af det, så skal jeg have noget at spise og noget at drikke. Og så skal jeg bare lige slappe lidt af, fordi at jeg er en lille smule træt. Jeg tror, jeg vil prøve at bestille sådan en hummer og se, hvordan det smager her. Der er virkelig mange mennesker inde på den her restaurant, så jeg tror, det er godt. Jeg står stadig og venter på, at de har en plads til mig. Den skal jeg spise, den der. Så vejer han den for at se, hvor meget den skal koste.
1,260, my friend. This one. Okay. On barbecue, no? Yes, barbecue. Yes. Den koster cirka 250 kroner. Jeg tror også, jeg tager en fisk. What you have? Which one is good? More popular red snapper. Okay. How much kilo price? And then for 1 kilo, my friend, I will take small size 500. I will take big size 600. Big size. Big size. Så bliver det ikke friskere i hvert fald. Jeg har lige bestilt den her kokosdrink. Jeg har aldrig prøvet det før. Det ser bedre ud, end det smager. Det er fint nok. Det er sikkert meget sundt. Lad os smage på det. Jeg har ikke spist hele dagen, så jeg er bare virkelig sulten lige nu. Men det her, det er altså bare virkelig brøderen. Næste jeg skal prøve, det er fisken og se, hvad den kan. Virkelig godt. Det var virkelig rart at få noget mad. Nu kan jeg lidt igen. Jeg skal have fundet et apotek, så jeg kan få sådan noget myggespray. Fordi jeg tror virkelig, der er mange myg her. Og så skal jeg have fundet et sted at sove. Jeg tror bare, jeg går rundt til de forskellige hoteller og ser, hvor der er plads. Ja, og så prøver jeg lige at finde noget billigt. Jeg tror, jeg har fundet et sted. Lad os se, om de har nogle pladser. Og hvis de ikke har, så må vi bare lede videre jo. Der er ikke så meget andet at gøre. Det ser ikke så fancy ud, men jeg tror, det er godt nok. Hvis der bare er en seng og et bad. Det ser faktisk rigtig fint ud. Der er lige en lille minibar, og så er der et lille fjernsyn. Aircondition. Skal vi lige se, hvordan toilettet ser ud. Der er lige et bad. Det her, det koster 1000 baht, så det er cirka 200 kroner eller sådan noget. Det tænker jeg, det tager vi. Jeg er lige hoppet ned i et par shorts, for nu tænker jeg, at jeg skal ud og finde et sted, hvor jeg kan få ordnet fødder. Fordi jeg skal virkelig gå rigtig mange kilometer, så jeg vil virkelig gerne have, at der er styr på det. Og så vil jeg gerne måske finde et sted, hvor jeg kan få noget thai massage, fordi jeg har ligget sindssygt dårligt i flyet i de her 14 timer. Så ja, kom med. Jeg har lige fundet stranden, som jeg skal være på i morgen. Jeg skal have købt nogle klipklapper, fordi hvis jeg går ned på stranden nu, så får jeg bare sand over alt mine sko, og jeg skal bruge dem til at gå rigtig mange kilometer med. Så det venter jeg lige med til i morgen, men det ser bare sindssygt lækkert ud. Jeg har fundet et sted, jeg kan få ordnet fødder. Det koster 300 baht, det er cirka 60 kroner. Det ser ret fint ud. Det var virkelig nice at få ordnet fødder. Nu tænker jeg, at vloggen slutter for i dag. Klokken den er 23, og jeg skal tidligt op i morgen. Jeg har tænkt mig at gå i morgen fra den her by til en anden by, og så se, hvad der sker. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I godt kunne lide part 1. I dag skal jeg filme part 2, så den kommer i næste video. Vi ses!